Ja. Hej og velkommen. I dag vil vi lave et lille elefanttandpasta-forsøg, som går ud på, at vi vil blande noget hydrogenperoxid, og som vi så gør nu. Hvorefter at vi vil putte lidt sæbe i for at fange alt ilten. Og så lidt farvestof for at gøre det lidt mere festligt. Og til sidst så blander vi det med det her jodid, eller kaliumjodid, som meget gerne skulle give en voldsom reaktion, som vi vil se eksempel på. Og nu er det don't do this at home. Nu gør jeg lige lidt væk. Sorry.